Hej alle sammen, velkommen til en ny video. I dag der skal jeg simpelthen have lidt hjælp på grund af godt nytår, by the way. Jeg skal lige have noget hjælp til det her. Jeg har rundet 40 subs, og jeg ved bare ikke, hvad jeg skal lave til 40 subs special. Så hvis I har en idé, så må jeg meget, meget, meget gerne skrive det lige i beskrivelsesboksen, på grund af, at jeg vil blive mega taknemmelig, hvis I gad at skrive det. Jeg har ikke nogen idéer lige nu, på grund af, at jeg tænker, at jeg har allerede lavet chili. Jeg tænker, citron, der har jeg også lavet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, så I har, hvis I har nogle idéer, så må I meget gerne skrive det i beskrivelsen, så skal jeg nok prøve at vælge ud for den bedste, der vælge ud for den bedste. Og jeg er ikke sikker, men der er meget dårlig grafik på min stream, så måske, jeg ved ikke, om jeg kommer at streame senere i dag. Jeg har ingen idé, på grund af, at jeg har streamet, men jeg har lavet videoer, det må jeg meget undskylde. Men så er der selvfølgelig lidt over det der, så ja. Så jeg håber, I har nogle idéer, så det var bare det, jeg ville sige. Ses.